Hej, vi er DK Challenges. I dag vil vi lave største video, og det skal være Try Not To Laugh Challenge. For hver gang vi griner, får man 1 point, og den som ender med at få flest point, skal spise et halvt løg. Vi ser 3 videoer igennem, med alle mulige fails og sådan noget, og så bliver taberen kort bagefter. Lad os starte. Den fælder. Ja. Det synes du bliver ved. Hvad er der fælde ude her? Ej, jeg ved ikke, hvad der sker. Det går altså med pulsen. Okay, Prøv lige nogle gange, ikke lige? Det er to traditioner. Og det er pause. Så er det helt Jeg tæller aller 3. Jeg tæller aller 3. Ja, og det er rigtig. Ej, du har 3. Og der er 4. Ja. 4 sådan. Nej. Skal vi ikke bare sige, det er én video, vi skal se? Nej, det er 2. Okay, så finder jeg bare det. Så må man sådan gå den der lidt. Let's go. Så forfærdeligt, ikke? At den rammer den der, så lige. Vi skal have oh, yes. I love to the oh, yes. Both. Oh, no. 4 til dig, og 4 til dig, og 2 til mig. Nej. Oh my god.
bjerget, det er ikke at grine. Jo, det er det. Ja, okay. Ej, vi har Alexander gjort over 1000 gange nu der. It was at this moment that Nathan knew he fucked up. Jeg er i hvert fald 5 også. Jeg giver dig ikke 6, jeg giver dig 5. Så. Vi, okay, vi har fået pillet løget, nu skal jeg til at spise det. En bid ad gangen, det er meget lækkert. Ej. Ej, der er meget til. Det er meget svært. Du skal bare lære at være med at grine. Ja. Det er en dum vane, bare hele tiden at grine, ikke også? Ej, vi gør det nu. Det smager mega vanvittigt godt. Hvordan kan du det der? Ej, jeg er allerede ved at begynde at græde. Smager det godt? Smager det godt? Det smager helt vildt lækkert. Det kan man da tydeligt se på dem. Du bliver her. Der er meget tilbage, når du skal Bare bræk dig ned i din tårer, Oscar. Tak for at I så med. Jeg håber I like og subscribe på den her. Og smid en kommentar. Ja. Hej.